Kim Aabæk nyder samarbejdet med cheftræner Per Frandsen, som offensivspilleren betegner som forstående, og hans træningspas med stor fokus på boldspillet for det bedste frem i veteranen. Hvidovre hentede i sommer Kim Aabæk til klubben som en del af en større oprustning på spillerfronten. Storkøbenhavnerne havde et erklæret mål om at spille med om de sjove pladser i landets tredje bedste række, og de rødblusede sluttede da også efteråret på en suveræn førsteplads i deres pulje. Den præstation skal ifølge Kim Aabæk tilskrives cheftræner Per Frandsen, der på baggrund af sin forståelse for spillernes behov og udfordringer i hverdagen, får det bedste ud af truppen, heriblandt Aabæk selv: man får altid det bedste ud af mine evner. Når lysten til fodbold er der, og det er den i den grad i Hvidovre, vi har en meget forstående træner i Per Frandsen, der giver snor til de spillere, der har arbejde eller familie, så vi kan passe begge dele. Det betyder så, og når vi træner sammen, er der altid knald og koncentrationen på, siger Kim Aabæk til Hvidovre Avis. Kim Aabæk har indtil videre nettet 6 gange for Hvidovre i denne sæson. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League, F2 ugers gratis adgang.